Jacy! Action! Kom så venner, så nu! Se her Simon, er det kort? Spejl det så op, når du står. Du klar? Ja. Så pisker du. Bare stille og roligt. Er du klar, venner? Tak. Action! Halløj. Mit navn er Simon Emil Amitsbøl. Jeg kommer fra Liberal Alliance. Og i Liberal Alliance går vi ind for et mere frit Danmark. Danmark skal være det frieste land i verden. Det er et mål, vi har. Så går vi ind for at fjerne topskatten. Topskatten, det er en måde at stjæle for de rige på. Det er sådan Robin Hood. Bare på en dårlig måde. Så går vi ind for, at alle er velkomne i Danmark, så længe de ikke nasser. Vi har hedder nasser, og det gør Anders også. Og hvad Anders siger, det skal vi finde, det skal vi holde. Så skal vi tage hånd om de svage samfund. Det er meget vigtigt, at alle har et godt liv i Danmark. Hold. Hvad stop nu? Stop af! Hvad fanden er det her? Hvad fanden laver du? Hvad er Simon for helvede? Der er det jo strevet ud. Hele vores fucking politik! Det du har ikke! Hvad er det med de svage så? Forfra! Dennis, du, vi skal det der væk. Vi skal det ud. Hvor smart, Dennis. Go. Alle er selvfølgelig velkomne i Danmark, så længe de ikke natter. Og Pik? Pik, hvem har skrevet Pik på tavlen? Dennis, du kan simpelthen skrive Pik på tavlen. Det er simpelthen ikke i orden. Jeg gider ikke det her. Det er slut nu. Nu gider jeg ikke mere. Kom. Det duer simpelthen ikke her. Det er kraftedme en omgang børnetid. Jeg ser dig. Kom nu på mig. Simon? Nej. Simon, kom nu. Åbn nu døren. Nej, det er ikke. Simon, du bliver nødt til at åbne døren. Vi skal have lavet en video. Det er fordi Anders, han har aldrig lavet sådan en video her. Nej, men Anders, du skal nok blive Anders lidt. Du er lige så god som Anders. Stop nu. Mener du, han er god? Ja, du er pisse god. Jeg er lige så god som Anders. Du er lige så god som Anders. Jeg er bedre end Anders. Ja, du er bedre end Anders. Nu er det du. Nu skal jeg op og lave video. Kom så, Simon. Okay. Jeg er bedre end Anders. Så derfor skal I stemme på mig til næste valg.